Jeg har valgt, ud over serien med mine venner, så har jeg valgt at lave en separat, eller nogle separate videoer med alt det her med flytning og lejlighed. Fordi at der er ret meget indhold, og det fylder rigtig meget, så det vil blive nogle meget lange episoder, hvis jeg skulle inkludere det hele i episoderne. Så det her, det bliver første video af min flytteproces, lejlighed osv. Og de følgende klip bliver meget sådan ud af ingenting, netop fordi jeg har filmet dem i forbindelse med serien. Så man bliver bare kastet direkte ind i det, at jeg fortæller om processen undervejs. Og jeg laver nok et par videoer, fordi ellers så bliver de nok alt for lange. Jeg har været til fremvisning på en lejlighed, og jeg skal flytte lejlighed. Måske hvis jeg er heldig allerede næste uge, og ellers så er det den 1. juni, så det bliver mega spændende. Nu er vi på vej ned for hendes sofa, sammen med mor og far. I dag er det mandag, og jeg står nede i Matas, og jeg skal med her om kvarter 20 minutter. Men i morges der fik jeg mailer om, at lejligheden den er min. Jeg får kontrakten her inden for en uges tid, og så skal jeg skrive under, og så har jeg indflytning den 1. juni. Så det er vildt spændende. Jeg ville vildt godt have haft den til den 15. Men altså, sådan er det. Og så nu har jeg jo været nede af hendes sofa i går, så det er bare så dejligt. Så den 1. juni, så skal jeg sgu flytte hjemmefra. Så hele læreferien, det bliver i min egen lille lejlighed. Det bliver spændende. Jeg glæder mig til at vise det hele til jer. Til at vise lejligheden og vise flytningen og det hele. Det bliver pissefedt. Så er nogle af de første ting pakket til lejligheden. Opbevaring og pynt og sådan noget. Og så er der al min elektronik til min kamera og ekstra kameraudstyr og ledninger og sådan noget. Så i dag var jeg lige en tur i Jysk og købte den her steamer, så når jeg skal til at stryge, og det er jo så ikke strygetøj, men dampetøj. Og så fik jeg nogle dejlige håndklæder. Og inden alle de her dejlige håndklæder, der ligger en masse flytte hjemmefra ting. Alt rengøring, man har brug for, eller egentlig rengøringsmidler, som jeg har fået mine forældre. Lidt mad til at starte op på. En masse lækker mad, noget pasta og ris og så videre. Og så er det meget vigtigt, at man har lidt værktøj, nu man skal flytte hjemmefra. Så jeg har fået sådan en rigtig fin lille pige-værktøjssæt, så jeg ikke behøver at ringe efter papper hver gang. Så er jeg i IKEA og skal lige hente en masse småting, som der mangler til lejligheden. Der var lige pludselig mange ting, der manglede. Så er jeg lige kommet hjem fra IKEA og har købt en masse ting, og vil gerne vise, hvad jeg har købt. Udover IKEA, så var jeg lige smut forbi City 2. Med min morbror, og der fandt de her glas. Og jeg havde egentlig tænkt, det er sådan nogle, der ligner viskeglas. Og jeg havde egentlig tænkt mig at købe dem i IKEA, men de var ikke på lager i Danmark mere, så man skulle bestille dem hjem fra Sverige eller Norge. Og så fandt jeg dem her, og de ligner meget godt, og det var næsten samme pris. Så det, dem synes jeg skulle være fine, så dem købte jeg 12 af. Og derover så var der rabat på noget bits. Så jeg købte det her sæt med sådan en lille planke med skåle, sådan en snack. Sæt vil jeg nok personligt bruge det til. Og nu til IKEA tingene. Og det er mange af sådan nogle små ligegyldige ting, som man ikke lige tænkte, man ville få brug for. Men jeg har købt 4 høner. Og dem har jeg faktisk købt, fordi at de stole, jeg kommer til at have i mit køkken, det er sådan nogle metal nogen, og de kan godt være lidt hårde at sidde på. Og dem køber jeg, fordi de er billige og de er pæne. Så har jeg købt en dørmåtte. Det er jo også sådan en ting, man skal have lige pludselig, når man flytter i lejlighed. Der er ikke nogen opvasker i den lejlighed, hvor jeg flytter ind, så jeg skal vaske op i hånden. Og så er det meget smart lige at have sådan en bakke, til når man skal, inden man tørrer det af. Og der er købt sådan en sort bakke her, og så sådan en, man sætter tallerkenen op, og så kan den stå sådan her, og vente på, at man skal tørre det af. I forlængelse af det, så har jeg købt sådan en her holder til sulfo og opvaskebørster. Så har jeg købt 2 også nogle her kander. Så har jeg købt de her skåle, sådan lidt wannabe Margrethe skål med låg til. Så har jeg købt 3 madkasser med låg. Det er meget smart, hvis man har lidt restetårl eller lige er til en madpakke. Så har jeg købt dejskraber og pensel. Dåseåbner og øloplukker. En osteskære. Det havde man heller ikke lige forventet, man skulle købe. Så har jeg købt en hvidløgspresse, og jeg er storforbruger af hvidløg, så det er jo pisse fedt. Og så har jeg købt sådan et deciliter-mål, eller hvad man siger. Den har jo både deciliter og så sådan en teske. Og faktisk var jeg også lidt hurtigt smut forbi normal og købe sådan nogle her. Det er sådan nogle plastik nogen, men det er sådan til at komme i fryseren, så i stedet for isterninger. Så har jeg købt en brødkniv, fordi jeg har almindelig knive herhjemme, men jeg havde ikke nogen brødkniv. Så har jeg købt et dørslag. Så har jeg købt 2 decilitermål, både et stort og et lille. Så har jeg købt bordskåner. Og så har jeg købt en kasserolle. En stegepande, en sådan større gryde, og så en sorteragtig stegepande med, hvad hedder det, med låg på. Men det ligger godt pakket hernede. Til badeværelset, der har jeg købt sådan en her, det kan man nok lige se på pakken.
sådan en knærække, som man kan hænge på døren. Så kan min håndklæde hænge på indersiden der. Så har jeg købt et helt normalt hvidt badeforhæng. Så har jeg købt sådan en, en sæbeholder, eller sådan en, du hænger på termostaten i badet, og så kan dine sæber stå i de her kurve. Og så har jeg selvfølgelig også købt en toiletbørste og en toiletspand, der matcher. Den der er også hernede. Op ovenpå har jeg jo så alle mine maskiner, mine køkkenmaskiner, mit service og nogle andre køkkenting, jeg har købt i forvejen. Og så her de næste 2 ugers tid, der skal jeg bare gå rundt og pakke mit værelse sammen. Lidt sørmodigt, men det er sgu meget sjovt. Altså, nu skal man ud i sin egen lejlighed og bo, og det bliver mega fedt, og jeg glæder mig til at kunne vise det. Jeg skal hverken i skole eller på arbejde den dag. Lige så snart jeg får nøglerne, så går vi bare i gang. Mine forældre har også fri fra arbejde den dag, så de hjælper med at flytte alle mine ting. Og vi låner en kassevogn, så vi kan nærmest have alle mine ting i nærmest 2 gange. Og så er der en af vores familievenner, der kommer ud og hjælper med at bære min sofa, blandt andet fordi den er lortbeton. Og så kommer min fætter også ud og hjælper at bære nogle ting op og hjælper med at samle lidt og sådan. Og så kommer min bedsteforældre også og hjælper med at samle nogle ting. Så det bliver mega hurtigt klaret, altså sådan. Så i dag er det mandag den 17. Og jeg har fået min lejekontrakt. Så nu skal jeg altså skrive under, og så er det min, og det er mega fedt, og det er mega spændende. Det er helt vanvittigt. Så er der skulle skrevet under. Og nu er det sgu min lejlighed. Det er så vildt at tænke på. Og jeg har fået at vide, at jeg får den 1. juni, så kl. 10 skal jeg mødes med viseværten, og så skal vi sådan lige gå lejligheden rundt og sikre os, at alt er, som det skal være. Og så får jeg nøglerne med det samme, og så skal jeg ellers bare bruge hele dagen på at flytte ind, for det er helt vildt. Ah! I dag er der præcis en uge til, jeg flytter. Ja, det vil sige, det er mandag aften i dag, og jeg får nøglerne tirsdag næste uge kl. 10 om formiddagen. Og hele den her uge, der har jeg arbejdet 4 ud af de 6 dage der tilbage, og jeg har fuld dag næsten alle dagene, og jeg mangler lige en sidste tur i IKEA for at hente de helt store ting, som jeg har ventet med at hente til sidst. Og så er der jo selvfølgelig redigering af den her video. Det rejer der ikke rigtig nogen afleveringer tilbage. I dag er der en uge til, at jeg flytter, og det var sidste gang i IKEA. Det skulle have været på fredag, men vi fik tid til at gøre det i dag. Og i dag havde jeg købt stole og spejl og nogle andre små ting. Nu er jeg 100% klar. Så er der købt godt med flyttekasse. Jeg har lige været op ovenpå at pakke mine køkkenting ned. Det er mærkeligt at skulle flytte alle sine ting ned i de her. Så er der pakket det meste tøj ned. Der er bare fuld gang i nedpakningen.